Det er hjemmevideo. År 2012. 13. Det er år 2012. Nej, det er 2013. Okay, hvor meget skal vi med, klar? Jeg ved ikke hvad. Nej, det er jeg tænkte 2012. nok. Det er Blondie 1. Og Blondie 2. Hun bor derinde. Blondie 2. Nej, jeg bor ikke derinde. Nej, det går fra. Undskyld, Freja, du er den skarpeste kniv i skoven. Vi spørger, vi elsker dig. Suk. Suk. Kom væk. Nej. Jeg skal bare kaste. Lige nu. Jeg vil ikke have den i hovedet på mig. Jeg mener se. Okay. Skal vi synge en sang? Nej. Det er Freja, der har tegnet. Det er Freja, der har skrevet alt det der. I had a dream that I could fly from the highest tree. I had a dream. Ej, no. Og så har jeg lavet et kunstværk. Det er meget flot. Vi går lige videre her, fordi der er også noget andet, jeg har lavet. Jeg har lavet. Som om. Det her har jeg også lavet. Det står vældig flot. Love's my only religion. Jeg kan overhovedet ikke se det. Jeg går lige ned, for jeg vil gerne have, at man kan se, hvad der står, hvor jeg lavede det. Her. Ja! Og man kunne ikke se, at du stod så tæt på. Hej, hej. I går den vej.